Dansk Folkehjælp har taget aktiv del i nødhjælpsarbejdet under Balkankrigene i 90'erne. Sygeplejerske Åse Hansen fra Odense var med i 1999 i både Albanien og Kosovo. Hvordan fik I startet arbejdet i Albanien op? Det gjorde vi i samarbejde med de tyske arbejdersamaritere. De havde i forvejen et EU-projekt kørende dernede og var så småt startet op og havde fundet en gammel skole og en gammel kaserne, hvor der allerede var flyttet nogle flygtninge ind. Så dem sluttede vi os ligesom til, efter at vi havde været rundt i et par dage og sonderet terrænet, om der var andre steder, hvor vi kunne starte noget op, og hvor der var et behov. Men det viste sig faktisk at være det mest givtige at fortsætte sammen med dem. Og hvad lavede I i de tre flygtningelejre? Tag over hovedet. Og så bespiste vi dem selvfølgelig. Men vi prøvede også at holde dem beskæftigede. Børnene legede, og de fik noget primitivt legetøj at lege med. Bolde og den slags er jo altid godt. Kvinderne havde jo travlt med at holde sammen på familien, at gøre rent og vaske tøj osv. Og mændene prøvede vi at beskæftige ved, og de fik lov til at bygge køjesenge. De fik lov til at bygge sådan nogle havemøbler, altså borde og bænke. Havde vi også oprettet sådan nogle lejerråd, som vi ligesom prøvede at få dem til at være medbestemmende om, hvad der skulle ske i lejren, og være med til at holde orden osv. Så prøve at få en dagligdag til at køre for dem simpelthen. For uden dem vi havde i flygtningelejrene, så havde vi så også alle de flygtninge, der var indlogeret privat. De kunne så komme og blive bespist i vores lejre også, og de kunne komme og hente lidt daglige fornødenheder. For det viste sig jo faktisk, at deres albanske værter, de havde jo faktisk ikke råd til at huse dem. Og på den måde, der kunne vi så hjælpe de albanske værter en lille smule, lette opgaven lidt for dem, om jeg så må sige. Så pludselig en dag, så begynder lejrene at blive tømt? Ja. Det skete faktisk ret hurtigt, eller i hvert fald hurtigere, end de fleste internationale organisationer havde forestillet sig. Så blev der ligesom våbenhvile ind i Kosovo, og så besluttede de sig for at tage hjem. Og i starten frarådede man det fra FN, for man syntes ikke, det var sikre forhold, de kom hjem til. Men folk ville hjem, simpelthen. Hellere komme hjem og se, hvad der var derhjemme, og få bygget noget op igen, end at sidde i en flygtningelejr. Det kan man jo egentlig godt forstå, selvom det måske kunne være lidt farfuldt. Så de fleste valgte at tage hjem, og det skete i løbet af en uge, så forsvandt de alle sammen stort set hjem til. Og hvad gjorde I? Vi fulgte med. Der var nogen, der fulgte med konvojerne derind, og tog så meget af det nødhjælp, vi havde fået skrabet sammen og havde dernede, det tog de alt det med, vi kunne skaffe transport til. Der var så også noget tilbage, der var en restlager, som vi ikke rigtig kunne tage med derind, det ville blive for omkostningsfuldt og skaffe yderligere transport til det. Så det blev fordelt til lokalbefolkningen i den by i Albanien, hvor vi var. Da du kom ind i Kosovo, hvad så du? Jeg så... For det første var det utrolig flot. Vi kørte igennem sådan et flot bjergrigt landskab. Men lige meget, hvor vi kiggede hen, så var der nedbrændte huse. Der stod ruiner alle vegne, og det var nedbrændte ruiner alle vegne, hvor vi så hen. Det var så trist, og det var så kontrastfyldt til det der flotte bjergvej, vi kørte på. Hvad gik I i gang med i Kosovo? Vi gik i gang med... og finde ud af, hvor vi bedst kunne sørge for noget genhusning. Og det viste sig, at det område, vi slog os ned i, der var en hel del af de flygtninge, vi har haft i vores lejre. Så det var helt naturligt at være omkring dem og hjælpe dem. Og de fik vist os, hvor der var størst behov. Fortæl, hvordan du kom ind i Dansk Folkehjælpshus. Jamen det gjorde jeg, fordi en veninde kom sammen med en fyr, som var... samarit, og så kom vi derude, og det fungerede nærmest som en ungdomsafdeling, eller som en ungdomsklub. Og vi havde det rigtig hyggeligt, og vi fik rigtig mange gode venner, og så blev vi bare hængende. Og det har jeg så gjort siden 65.